Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en this or that tag, og jeg har skrevet dem ned på min mobil, så vi vil bare til at komme i gang. Bronzer eller blush? Altså, jeg har aldrig sådan rigtig brugt blush, så det må nok være bronzer, så det er ikke det der, man tager på her. Jo, bronzer, det må komme på der. Det er nok det. Ved mig er det akkurat omvendt, for jeg bruger aldrig bronzer, fordi jeg kan ikke finde ud af at blende det ud og sådan noget. Så jeg plejer bare at bruge blush, hvis jeg lige bruger noget, så jeg vil nok vælge blush. Lipgloss eller læbestift? Der vil jeg nok sige læbestift, fordi jeg kan bedst lide det matte look, i stedet for det at glimmer. Så. Nemlig, altså sådan, for eksempel hvis man nu køber en rød lipgloss, så synes jeg ikke, den sidder så godt som en. Rød lipstift. Ja, det er præcis. Mascara eller eyeliner? Altså, jeg går ikke med mascara så meget mere, kun hvis jeg sådan, hvorfor gør jeg så sådan her? Kun hvis jeg sådan skal noget, men altså, i skole og sådan noget, så går jeg ikke med mascara, men altså jeg går heller ikke sådan rigtig med eyeliner. Men det må nok være eyeliner. Jeg tror faktisk, jeg vil mascara, fordi jeg går også med mascara til sådan hverdagen, når jeg lige overgår og sådan noget der. Foundation eller concealer? Jeg vil nok sige concealer, for jeg har aldrig prøvet at bruge foundation, fordi jeg bliver helt mørk i huden, tror jeg. Sådan, altså. Men concealer, for jeg har mange bumser, og det skal dækkes. Ja, jeg vil også sige concealer, fordi det er det, jeg ligesom også bruger, hvis jeg har nogle urenheder, der skal dækkes og sådan noget. Neutral eller farvet øjenskygge, altså sådan normale øjenskygge eller sådan noget, der er bare blå, rød og alt sådan okay, 100% neutral. Jeg kan bedst lide sådan det neutrale look, som for eksempel brun. Ja, også mig. Børster eller svampe? Til hvad? Altså til når man fjerner eller lægger make-up'en på. Jeg vil nok sige børster, fordi det er det, jeg bruger mest. Altså, jeg plejer at bruge mine fingre, når jeg skal concealer på. Og nogle gange så bruger jeg sådan en concealerbørste, det må også være børst. OPI eller Essie? Jeg vil nok sige Essie. Jeg har aldrig prøvet OPI. Jeg forstår ikke, hvorfor den er så overrated. Nej, altså jeg har prøvet OPI før, fordi min farmor har en, og den gik væk sådan efter 7 dage på min eye. Nej, ikke 7 dage, 3 dage. Så jeg var på en Essie, den gik væk efter 7 dage. Så det var Essie ved dig? Ja. Lange eller korte negle? Jeg vil helt klart sige lange. Ja, lange, jeg har rigtig. Men altså, det skal heller ikke være sådan nogle lange, sådan noget der er vel, men sådan normalt lang. Okay, jeg er ikke helt vildt lange, men... Lyse eller mørke neglelaksfjern? Eller... lyse eller mørke neglelaksfarver? 100% mørke, jeg går kun med mørk nejlak. Også mig, altså jeg går ikke rigtig med nejlak, men hvis jeg egentlig gør, så er det også mørk. Kropkategorien, parfume eller body splash? Parfume, det holder længst. Ja, jeg siger også parfume. Body lotion eller body butter? Body butter. Ja, body butter. Shower gel eller sæbe? Shower gel. Ja, shower gel. Kjole eller nederdel? Begge. Det kommer sådan an på, hvad for et look man skal have. For eksempel en stram trøje og nederdel, det ser godt ud. Og for eksempel de skaterskørt og sådan noget. Ja, også bare sådan en skaterdress, det ser rigtig nice ud. Ja. Altså, jeg går ikke rigtig med hverken kjole eller nederdel, det er ikke lige mig, men hvis jeg skal vælge, vil jeg nok også vælge nok kjole. Jeg vælger begge. Jeans eller joggingbukser? Jeans, jeg har jeans på lige nu. Jeg har ikke jeans på lige nu, jeg har lånt Josefines sorte shorts. Så ja, men nok også jeans. Striber eller terner? Nok terner. Altså, jeg går både med stribede t-shirts og ternede skjorter. Ja, jeg går mest med skjorter, end jeg går med stribede t-shirts. Derfor vil jeg nok sige ternede. Ja, det siger jeg. Klipklapper eller sandaler? Klipklapper. Ja, også klipklapper. Halsterklæder eller hatte? Halsterklæder. Jeg går lige sådan nogle store sorte hatte. Ja, jeg kan ikke lide hatte. Lange strømper eller ankelstrømper? Ankelstrømper, men det kommer an på, om det er de der knisaks. Ja, altså hvis det er sådan nogle helt op til knæet, så kan jeg sige lange så. Men hvis det er bare sådan nogle lange så, som går sådan til midt på benet-agtigt, så vil jeg nok sige ankelstrømper. Ja. Små øreringe eller store, altså jeg vil nok vælge sådan nogle, som jeg har endnu. Det er sådan en mellemting. Jeg synes ikke, de er helt små, men de er heller ikke store. Jeg vil nok sige små. Halskæder eller armbånd? Halskæder, ja. Høje hæle eller flade sko? Flade. Ja, flade sko. Jeg hader høje hæle. Altså ikke fordi det er grimt, men jeg kan ikke finde at gå i det. Heller ikke mig. Jakke eller hættetrøje? Jakke. Hold nu mund. Jakke. Det kan man jo nærmest ikke vælge, men fordi
Det kommer på, hvordan vejret er. Ja, lige præcis. Altså, men jeg tænker bare sådan med læderjakke og sådan. Altså jakke efter vejret. Ja. Sådan læderjakke, hvis det er varmt og sådan ellers. Ja. Abercrombie eller Hollister? Sys! Sys. det må nok være den første, jeg kan ikke udtale det, men... Abercrombie. Jeg ved det ikke, for jeg har ikke prøvet noget af det. Krøllet eller glattet hår? Altså, jeg har kæmpe stor afrohår, men jeg glatter det, så det må nok være glat hår. Ja, jeg er også mest til glat hår. Knold eller hestehale? Hestehale. Ja. Flætninger eller rottehæler? Flætninger. Ej, det gør mig lille, så satte jeg altid sådan nogle rottehaler. Og så satte det bare mega skævt sådan her, ikke op? Ja. Og så tog man altid sådan nogle små sorte sløjfer i. Ja. Men altså, nu der vil jeg nok vælge flætninger. Mhm. Hårlak eller hårgel? Hårlak. Hvad er hårgel? Det ved jeg heller ikke. Hårlak. Jeg tror, det er hårgelé, men det er jo kun drenge, der bruger det. Ja, så hårlak. Langt eller kort hår? Sådan, hvis det er det kort, så kort, men ellers så, hvis det er det langt hår, så langt. Altså, jeg vil sige begge dele. For eksempel mig, nogle gange så vil jeg godt have sådan kort hår ligesom Jennifer. Men nogle gange så vil jeg bare have hår sådan helt ned til numsen. Lyst eller mørkt hår? Mørkt hår, det ville være lidt mærkeligt, hvis jeg sagde lyst hår, så har mørkt. Ja, jeg synes også mørkt, men det kommer an på, hvordan personen ser ud. Men... Ja. Sidepandehår eller lige, altså sådan noget, der følger med hår, sådan noget page noget. Jeg vil nok sige sidepandehår, sådan. Noget langt? Ja, sådan noget, der følger med håret-agtigt hele Ja, vejen. det vil jeg sige. Ja. Løst eller opsat hår? Løst. Ja, også løst her. Altså, hvis det er det tæller som opsat hår, så er jeg nok sige opsat hår, for jeg elsker at have den her. Regn eller solskin? Solskin. Ja, okay. Altså, men det kommer nok også an på årstiden. Altså, jeg kan godt lide sådan... Jeg kan godt lide sådan nogle regnværsdage, hvor man kan sidde med sådan en cup noodles og se Netflix og sådan noget. Ja, eller kakao. Ja, altså det er jo mega hyggeligt på sådan en regnværsdag, men så hvis det er om sommeren, så vil jeg selvfølgelig vælge det. Ja, det lyder nok mega mærkeligt, men jeg elsker bare lyden af regn. Det gør jeg jo. Vinter eller sommer? Sommer, der er alt for koldt om vinteren. Ja, og om sommeren, så kan man jo bare gå med det tøj, der passer ind. For eksempel, så om dagen, så kan man gå i sådan, du ved, koldt tøj, og så om aftenen, der kan man så tage varmere tøj på at sidde udenfor. Efterår eller forår? Den er faktisk svær, for jeg kan godt lide forår, fordi der begynder der ligesom at komme pæne blade på træerne og sådan noget. Ja. Men på den anden side, som efterår, så kommer der ligesom, så forsvinder bladene jo, og det ser også flot ud. Så er det ligesom begge. Jeg vil nok sige forår. Det tror jeg også, jeg vil. Det sidste, det er chokolade eller vanilje. Altså det kommer jeg på, hvis det er i duften, så kan jeg nok bedst lide vaniljeduft og sådan. Men hvis det er sådan i smag, så kan jeg bedst lide chokolade. Altså, jeg får hovedpine af begge ting. Så... Ingen af dem. Men ja, det var faktisk egentlig alt for den video. Jeg kan se, at mit kamera er begyndt at blinke rødt, så vi må hellere afslutte den her video. Så ja, vi ses faktisk bare egentlig i min næste video. Ja. Eller i vores næste video. Vi ses egentlig bare i vores næste video. Hej hej. Bye bye.